Spørg direkte af dit program. Vi har inviteret en gæst i studiet til at svare på dine spørgsmål. Du stiller spørgsmålene, og gæsten har svaret. Ingen værter, kun spørgsmål. Stil dine spørgsmål på Facebook, Twitter eller sms. Velkommen til. God aften i stuen, var der en studievært, der altid sagde på Radio Viborg, da jeg var 13 år i 1984 og begyndte mit offentlige liv der. Så det vil jeg også sige her i aften, for jeg synes altid, at det var så hyggeligt, at denne studievært, der havde sådan et program om litteratur og kultur, altid sagde god aften i stuen. Jeg hedder Jens Rode, jeg er medlem af Folketinget for KD. Og derudover, så er jeg vild med kultur, med musik, med litteratur. Jeg kan ikke undvære bøger. Jeg er også fodbolddommer. Jeg er også målmandstræner for nogle små piger i noget, der hedder Team Viborg. Og så kan jeg godt lide at spille musik, sådan lidt forskellige instrumenter. Så det er sådan lidt om mig og mit politiske liv. Det kender du måske lidt til. Jeg har i hvert fald altid fået skyld for, at det larmer lidt der, hvor jeg befinder mig politisk. Og det må du gerne spørge til, og du må spørge til alt andet. Og hvis jeg kan svare, så er du meget velkommen til at få det svar. Jeg skal gøre mit bedste i hvert fald her de næste 2 timer. Så velkommen til, og som sagt, god aften i stuen. Og se, der kommer allerede et spørgsmål her. Surprise, hvad fik dig til at skifte til KD? Ja, det er jo et godt spørgsmål. Altså, sandheden er, at jeg fik en henvendelse. Jeg gik jo og var partiløs efter at have forladt det radikale venstre. Og sandheden er, at jeg sådan lidt ledte efter et politisk parti, der ikke var så dogmeorienteret, ikke så kampagneorienteret. Jeg synes, der i dansk politik mangler et parti, der ikke er enkeltsagsbaseret, men hele tiden kigger på balancen og helheden. Søren Pind, som de fleste af jer nok kender, han sagde engang, jeg hader folk med en sag. Nu hader jeg ikke nogen, men jeg synes, han har ret i den forstand, at hvis man kun har én sag eller 2 sager, så skygger det for alt andet. Og når man laver politik for hele Danmark, så er man nødt til hele tiden at have helheden med i billedet. Og derfor mener jeg, at vi er kommet derud i dansk politik, hvor alle de her kampagneorienterede partier kommer til at ende for meget i enkeltsager, og så skygger det for balancen. Den balance synes jeg, at KD repræsenterer, og derfor meldte jeg mig ind i KD, efter at vi havde brugt lang tid i fællesskab på at skrive et politisk projekt, som så også har den balance, og den kan du finde på vores hjemmeside, vores 2030-plan, som prøver at skitsere vores vision for fremtidens Danmark. Anne spørger mig, tror du, at krigen kommer til Danmark? Nej, det tror jeg ikke. Men det er et rigtig godt spørgsmål, du stiller, og jeg er faktisk super glad for, at du stiller det, for jeg er i øjeblikket på en landsturné rundt på skoler, hvor jeg holder foredrag om det her for børn. Fordi jeg mener, det er vigtigt, at vi får frygten ud af børnene. Jeg kan selv huske den gang, jeg gik i folkeskolen, og der lød sådan en sirene hver onsdag kl. 12, og vi hørte hele tiden og så film om krigen kommer, og atomvinter, og alt muligt atomkraftværker, dem var der jo masser af film om, og sådan noget der. Så jeg sad som et meget frygtsomt barn i skolen, og lyttede meget nøje til den der sirene, og tænkte hele tiden, åh nej, hvad nu hvis krigen kommer, eller hvis det er sådan, at istiden kommer, eller hvad det er, så kan jeg ikke komme hjem fra skole. Og så jeg kender den frygt, der sidder i børnene derude, og derfor tager jeg rundt på landets skoler, dem der vil have og inviterer jeg mig til at komme, og prøve at fortælle lidt det her. Og jeg bilder mig lidt ind, at jeg ved noget om det, fordi jeg har jo selv siddet i Europaparlamentet, dels beskæftiget mig med international politik, siden jeg var 19 år, men jeg har også selv siddet i Europaparlamentet i hele den periode, hvor EU forhandlede med Ukraine, og vi jo havde
Rusland og Putin på den anden side. Og jeg har fulgt det meget, meget tæt og set, hvad det var, der var ved at ske, hvor fejlene blev begået, også fra vores side, for der blev også begået fejl fra EU's side dengang. Vi overså de signaler, Putin havde. Og jeg mener sådan set ikke ud fra den viden, jeg har, at der er noget som helst overraskende i det, Putin foretager sig. Det er meget forudsigeligt. Det er muligt, at Putin virker rablende vanvittig, og i vores optik er han jo en vanvittig bølle. Men sandheden er, at der er rationale bag det, han gør. Og det har jo sådan set lidt at gøre med, at han vil have sin egen sikkerhedssfære, ligesom vi også gerne vil have vores sikkerhedssfære. Det er derfor, vi udvider NATO i forhold til, hvor man kan stille atomvåben op. Så han har nogle rationaler, som også til en vis grad er berettiget, og men at man aldrig kan berettige, at Putin går ind og angriber et selvstændigt land. Men som sagt, så er den opfattelse, at det var forudsigeligt, det der sker i dag, fordi Putin jo allerede invaderede Ukraine i 2014, da han invaderede Krim. Så de rationaler, der ligger til grund for det, han gør, siger også mig, at han er så rationel, at han aldrig nogensinde kan se et rationale i at gå ind og tage en direkte krig med NATO. Altså gå ind i et af de 30 lande, som er medlemmer af NATO. Fordi så ved han godt, at så får han bank. Og der er ingen, der har nogen interesse. Hverken NATO, det er derfor, vi ikke sender soldater ind til Ukraine, eller for den sags skyld Putin i, at vi ender ud i det, der så vil ende i en tredje verdenskrig. Så det tror jeg, at begge parter er meget, meget opmærksomme på, at det ikke må komme til at ske. Og det er jo synd for ukrainerne, at de på den måde bliver en part i en proxykrig, og de på den måde bliver gidsler i det her, og at vi ikke kan hjælpe dem. Men det er jo situationen. Men ud fra den vurdering, og man kan jo aldrig give nogen garantier, så mener jeg simpelthen, at det er fuldstændig usandsynligt, at krigen kommer til Danmark. Så mit budskab til både dig og til alle børn derude, det er helt grundlæggende, at man godt kan lege og sove trygt i den hverdag, der er i Danmark. Jeg tror simpelthen ikke på, at der lige pludselig står soldater i vores baghave. Så er der Frank, der spørger, hvad er den vigtigste grund til, at KD skal i Folketinget efter næste valg? Ja, det er også et særdeles godt spørgsmål. Jeg vil sige, at for mig handler det om, at der skal være et parti, som har et gerne, altså vi er jo et grundlæggende et borgerligt parti, men som har blik for balancen. Vores 2030-plan, vores politik bygger på, at hver eneste gang vi gør noget, hvor vi for eksempel siger, for nu at illustrere balancen, hvis vi siger, at vi ønsker, at man sætter beløbsgrænsen ned for udenlandsk arbejdskraft, og det mener vi er fornuftigt, fordi vi mangler arbejdskraft i Danmark, og vi kommer især til at mangle den i fremtiden. Men når vi gør det, så er der jo også noget, som kan have en konsekvens for det danske arbejdsmarked, og noget, der kan udfordre den danske arbejdsmarkedsmodel. Så gør vi det, så skal vi samtidig styrke vores organisationsgrad i Danmark. Og derfor har vi jo foreslået, at vi både sætter beløbsgrænsen ned, men samtidig laver vi tiltag på arbejdsmarkedet. For eksempel, at vi sætter fradragsretten for fagforeningskontingenter op fra 6.000 til 8.000 kroner, så vi hele tiden sikrer, at den danske balance og den danske model ikke bliver truet. Og sådan har vi løbende, i hver eneste af vores politiske tiltag, der sikrer vi hele tiden balancen. Når vi gør noget det ene sted, så ser vi på, kan det så have nogle utilsigtede konsekvenser for nogen et andet sted. Når vi for eksempel siger, at vi ønsker at afskaffe integrationsydelsen og kontanthjælpsloftet, jamen så stiller vi så også nogle skrappere krav til, at man skal stå til rådighed for arbejdsmarkedet. For det er jo ikke meningen, at man bare skal have en masse penge på det offentlige regning. Men vi synes omvendt heller ikke, at det er rimeligt, at nogle mennesker skal leve i fattigdom, fordi de tilhører en bestemt gruppe mennesker, og at de mennesker, for nogens vedkommende, ikke kan få fodfæste på arbejdsmarkedet.
Sådan forsøger vi hele tiden at skabe balance. Vi siger også for eksempel, vi ønsker at sætte skatten ned på arbejde. Det er dumt, at vi beskatter arbejde højt i Danmark, fordi vi vil gerne have mere arbejde. Derfor har vi et forslag om at øge grænsen for topskatten ret betragteligt, og vi ønsker også at øge beskæftigelsesfradraget fra 10% til 24%, således at familierne får mere til sig selv, og du får mere for at arbejde. Men vi går jo ikke rundt og bilder befolkningen ind, at vi kan få det hele til det halve. Så samtidig siger vi så også, at der hvor velfærden administreres, nemlig ude i kommunerne og ude i regionerne, hvad vores sygehuse angår, derude, der skal man sættes fri, således at man lokalt kan få lov til at sætte skatten op og også sætte serviceniveauet op. Det er jo sådan, at en lang række kommuner, de bliver ramt af serviceloftet. Det gør stort set alle kommuner. Det er jo staten, der har bestemt, hvad serviceloftet skal være. Så uanset hvor mange penge en kommune har, hvis man bruger så og så mange penge på offentlig forbrug, så må man ikke bruge mere, og gør man det, så bliver man straffet og trukket i bloktilskud. Det synes vi ikke er rimeligt, fordi vi synes, at man lokalt skal have lov til at bestemme, hvad serviceniveauet skal være i kommunerne. Og hvis ikke vi får hævet det serviceloft, og hvis ikke vi får taget et opgør med skattestoppet ude i kommunerne i de kommende år her, så vil det faldende børnetal betyde, at en lang række folkeskoler ude i landet kommer til at lukke. For det er den udfordring, vores kommuner de sidder med lige nu. Det er, at de kommer til at lukke en masse folkeskoler. Og hvis man lukker en masse folkeskoler, fordi man rammer serviceloftet, og fordi man rammer et skattestop, hvis man lukker en masse folkeskoler, så vil det for en masse kommuner af dem, der er meget store geografiske. Viborg Kommune er for eksempel et godt eksempel. Det er en meget stor geografisk kommune. Så vil det jo betyde, at man affolker de små byer, affolker landområderne, fordi der ikke er skoler. Og det bliver man nødt til at tænke en lille smule over. I sidste ende kommer det altid tilbage til økonomi. Så vi synes, at man skal sætte skatten ned på arbejde og sætte statens indtjening ned, men samtidig skal man lokalt have mulighed for at administrere samfundet langt mere frit og velfærdssamfundet langt mere frit ude i de enkelte byer og ude, hvor civilsamfundet er stærkest. Det er det nemlig lokalt. Det er vores indgang til det. Så det er den balance, vi hele tiden forsøger at skabe. Så det er så kedeligt, som noget, der hedder et helhedssyn, og ikke et enkeltsagssyn, der gør, at jeg vil argumentere for, at vi skal i Folketinget efter næste valg. Så spørger Henrik, hvad tænker du om Moderaterne? Burde dette ikke have været et parti for dig? Jo, problemet er jo lidt, at jeg ved jo ikke helt, hvad min gode ven Lars, han vil. Altså, jeg er jo ikke klar over, hvad Moderaterne vil. Det er jo meget småt, det der er kommet indtil videre. Vi har et fælles udgangspunkt, at vi ønsker at være forankret på midten. Og det synes jeg er stærkt. Jo flere partier, der gerne vil være på midten, jo større er håbet om, at vi jo rent faktisk kan få så mange mandater, at vi vil kunne gøre en forskel efter valget. Så jeg håber sådan set både, at vi og Moderaterne vil være at finde i Folketinget efter næste valg. Fordi så vil vi sammen kunne udgøre en akse, der kan flytte noget og gøre dansk politik til et sted, hvor man arbejder hen over midten. Ikke at regeringen ikke gør det i dag, men vi kan meget hurtigt opleve, og kommer meget hurtigt til at opleve, hvis tingene forskubber sig, at de partier, der er moderate i bogstavelig forstand, at de bliver gidsler og taget som gidsler af yderpartierne. Og det ønsker jeg ikke, ønsker KD ikke, skal være tilfældet. Så jeg håber sådan set, at Moderaterne kommer ind. Jeg er spændt på, hvad de kommer til at byde på. Det jeg har lidt i forhold til, at, som jeg sådan lidt ikke kan lade være med at sige til Lars Løkke, det er jo, at alt det, Lars Løkke siger, der er galt med dansk politik i dag, der er meget af det altså sket på hans vagt. Så om Lars er den rigtige til så at trække det i den anden retning, det kan jo godt være, fordi han så er nået til en erkendelse af,
at der var meget, der gik galt på hans vagt. Men ellers så vil vi andre gerne hjælpe ham med at huske på det. Og så håber jeg, at vi sammen vil kunne være med til at sikre, at vi ikke får et borgerligt Danmark, som ender i Stockholm-syndromet, hvor man begynder, som jeg desværre ser nogle tendenser til i øjeblikket, at elske sin gidseltager, nemlig Pernille Vermund. For mig er det tankevækkende, at vi har nogle borgerlige partier herunder Venstre, der gik til valg på i 2019, at man ikke ville røre Nye Borgerlige med en ildtang. Og i dag kommer man stort set til alle forhandlinger i en musketered om, at man kommer sammen og man går sammen. Det gør det meget, meget vanskeligt at være manøvredygtig i det borgerlige Danmark, og det ønsker vi ikke. Så kommer der en sms her, der står ikke noget navn på, men derfor kan vi jo godt tage spørgsmålet alligevel. Hvad synes du om effektiviteten i dansk og europæisk politik? Det er et lidt vanskeligt spørgsmål at svare på, fordi det kommer jo an på, hvordan man definerer begrebet effektivitet. Og jeg synes jo, at demokrati skal jo ikke måles på dets effektivitet. Et demokrati skal først og fremmest måles på dets evne til at beskytte sine mindretal. Og det er en besværlig proces, men det er jo faktisk derfor, at vi har 2% spærregrænse i Danmark, og ikke 5%, som man har i mange andre lande. Det er for at beskytte mindretallene. Og hvis man er fra et stort parti, og det har jeg jo prøvet at være, dengang jeg var i Venstre, så synes man simpelthen, at det er hammer irriterende. Jeg kan huske, jeg engang som venstremand sådan lidt i sjov, men jeg gik jo altid rundt og sagde, at spærregrænsen skulle altid være 1% over det, som Radikale Venstre kunne opnå til et folketingsvalg. Og det var selvfølgelig sagt i sjov, men det var også fordi, som et stort parti, er det irriterende med alle de små partier, som man hele tiden skal tage hensyn til. Men det er jo derfor, vi har så små konflikter i det her samfund. Det er derfor, at vi har så relativt få strejker. Jeg kan godt love, at når man, som jeg, har rejst meget rundt i Europa og opholdt sig meget i Belgien og i Frankrig, så bliver man glad for, at der er så få strejker i det her land, som tilfældet er. Og det har jo noget at gøre med, at vi har stor mindretalsbeskyttelse. Det giver en høj grad af tillid. Tillid er et samfunds vigtigste råstof. Det er vores vigtigste råstof, fordi det er det, der gør, at vi har stabilitet. Stabilitet, det er med til at sikre et godt investeringsklima i et samfund. Stabilitet er med til at gøre os trygge, og det er med til at sikre en høj grad af velstand. Så det er noget, vi skal værne om. Og derfor er jeg ikke så begejstret for i demokrati at tale om effektivitet. Men derfor er der jo ting, jeg engang imellem godt kunne ønske, gik en lille smule hurtigere efter min smag. Jeg tog jo selv i sin tid et initiativ i Europaparlamentet om at afskaffe roamingafgifterne på europæisk plan. Altså de her afgifter, hvor man så skulle betale 300% på sms og tale, når man tog over grænsen til Tyskland, hvis det var på telefonen. Og jeg tror, de fleste, der prøvede at slå op på sin computer, når de så kom til udlandet, så fandt de ud af, at de skulle betale 698% over kostprisen. Hvad der jo i mine øjne var fuldstændig vanvittigt, og et symptom på, at vi ikke har et indre digitalt marked endnu. Da jeg fremsatte det forslag, og så til det var vedtaget og udført, der gik der 6 år. Og det er jo lang tid, når man synes, at noget er et problem. Men sådan er det i politik, der er man nødt til at væbne sig med tålmodighed en gang imellem. Så effektiviteten kan jo godt, tror jeg, efter de fleste menneskers smag godt være, sådan at man jo også, når man sidder i det, er ved at tabe sutten. Men når alt kommer til alt, så er jeg nu mest optaget af, at vi har en stærk mindretalsbeskyttelse. For uden den har vi ingen stabilitet. Så kommer der en sms mere her. Er Blå Blok ikke delt for meget op i mindre partier til reelt at kunne gennemføre stor politik? Jamen det kommer jo an på, hvad Blå Blok vil kunne finde ud af. Nu er jeg faktisk ikke så optaget af
alt det bogstavskombination. Jeg er egentlig heller ikke særlig optaget af, hvad der er blåt og hvad der er rødt. Som Deng Xiaoping engang sagde, jeg er bedøvende ligeglad med, om en kat den er sort eller hvid, bare den kan fange mus. Jeg vil gerne have, at for vores vedkommende i hvert fald, altså KD's vedkommende, at vi definerer os som borgerlige ud fra substans. Altså ud fra, at vi har en borgerlig funderet politik på økonomi, på familieværdier, på forholdet til frihed. Det er jo lidt sjovt, at vi lever i et land, hvor, jeg ved ikke, om I har lagt mærke til, at lige i øjeblikket, der skal sættes forsøg op med frihed til kommunerne. Altså, vi er vel det eneste land i verden, hvor man laver forsøg med frihed, fordi vi er nået dertil, at udgangspunktet er anderledes. Det er, at som udgangspunkt er det staten, der skal styre og regulere os alle sammen, og regulere kommunerne helt ned til mindste detalje. Og det betyder så, at vi skal til at lave forsøg med frihed. Det er for mig fuldstændig absurd, at vi er nået dertil. Det skal vi have lavet op på. Så for mig handler borgerlighed om substans, hvad det er, man står for, hvad det er for nogle borgerlige dyder, om det personlige ansvar. Det handler ikke om, hvem man samarbejder med, og det handler heller ikke om, om det er store eller små partier, eller om man har lagt sig over i en blok. Det ville være dejligt, hvis vi kunne komme ud over det, men jeg anerkender jo også, at der er jo sådan en forsimpling i den journalistiske verden, hvor det er sådan dejligt at sætte det ene over i blå ringhjørne og det andet over i rødt ringhjørne, og vi spiller jo gladeligt med på det i dansk politik, selvom vi trænger til noget oprydning i det. Men vi er jo nødt til at erkende, at tingene er, som de er, og det er jo i sidste ende vælgerne, der bestemmer, om det er muligt at lave noget. Men det er rigtig nok, at det ser en lille smule broget ud i det borgerlige Danmark, som tingene er for nuværende. Men jeg ønsker jo bare, at vi får en politik, som trækker ind mod midten, og hvis det er en socialdemokratisk ledet regering, vi har, så vil jeg gerne trække den over midten, og hvis det er sådan, at det er en borgerlig ledet regering, hvad vi jo gerne vil have, der skal lede det her land, og vi skal have en borgerlig statsminister, jamen så skal den borgerlige statsminister arbejde hen over midten, og det vil vi gerne være med til at facilitere og gøre vores til, fordi brede flertal kan faktisk godt være et mål i sig selv. Det kan det, fordi det er også noget af det, der er med til at give stabilitet og mindretalsbeskyttelse. Men særlig stabilitet, fordi så ved man som borger, hvad man har at forholde sig til, og kan planlægge langsigtet. Det er også vigtigt for vores virksomheder, på fordi forlig, der er indgået. Så det synes jeg egentlig er vigtigere, at man kigger på substansen i stedet for at være optaget af, om det er store og små partier, og hvilke bogstavskombinationer, der lige er mulige. Ja, og ja, nu skal jeg lige svare, nu skal jeg lige sige, hvad spørgsmålet går ud på. Der spørger, er du kristen? Og i bekræftende fald, hvordan kan politik og kristendom kobles sammen? Ja, jeg er kristen, og det er der ikke noget nyt i. Det har jeg altid bekendt mig til. Jeg er opvokset med at gå i kirke stort set hver søndag. Jeg har spillet kirkeorgel, jeg har sunget i kirkekor i 5 år, da jeg var ung og havde stemmen til det. Så jeg har altid haft et meget aktivt forhold til kirken. For mig er kristendommen og det at komme i kirken, og jeg kommer stadigvæk i kirken, jeg holder virkelig meget af at gå i kirke, og det er ikke løgn. Og det gør jeg, fordi hver eneste gang, jeg kommer ind i kirken og sætter mig i det rum, og hvis jeg så hører en god prædiken, så åbner den altid nye døre for mig. Vi har i Viborg en fantastisk biskop, Henrik Stubkær. Vi har nogle virkelig gode præster i den kirke, jeg sang i sin tid, Sortebrødre Kirke i Viborg. Og for mig er det en fornøjelse at få en større sammenhæng i tingene. Få et historisk perspektiv på tingene, der trækker helt tilbage til
en tid, hvor man kan se virkelig tingene i et stort historisk perspektiv. Og det er faktisk med til at åbne nye døre for mig, både i forhold til min egen tilværelse, men jo også i forhold til tanker om, hvad jeg engang imellem skal mene. Fordi det er meget let i politik at komme ind i en situation, hvor man har svært ved at se skoven for bare træer. Det er også meget let at forfalde til de lette løsninger, ikke mindst når vi diskuterer flygtninge, når vi diskuterer... Når man skal tænke lidt over begreber som barmhjertighed, og hvad kan du gøre for din næste, og du får sat et historisk perspektiv på det, og at der er nogen, der kan læse noget op, som du føler, du bliver menneskeligt klogere af, det kan man bruge i politik. Men man kan ikke i politik sige, Gud har sagt. Der bliver vi jo af Luther givet det, man kalder to-regimentet, og to-regimentet, det er jo, at man giver det værtslige sit, og man giver kirken sit. Det er en rigtig god huskeregel. Men derfor kan man jo godt have som samfund et kristen kulturgrundlag. Det er jo det, vi har. Og så prøve at tage det alvorligt, og så prøve at se på, hvad forpligter det mig på i etiske sammenhænge. Og der har vi jo gjort nogle gode diskussioner, synes jeg. Jeg er jo ikke enig med Morten Messerschmidt i så forfærdeligt meget, heller ikke hans kristendoms... Dansk Folkeparti taler jo meget mere om det kristne Danmark, end vi gør i KD. Det er jo sådan lidt interessant. Andre partier må godt, vi må ikke. Men der er det jo faktisk vigtigt at forstå, hvad er det for en diskussion, når vi siger, at din næste er ikke bare den, der står ved siden af dig og din familie. Og Morten Messerschmidt siger, at din næste... kan aldrig udvides til andet end den, der står ved siden af dig. Så er vi jo inde i det, der hedder en konfessionel diskussion, altså et bibelsyn. Og det bibelsyn er man jo nødt til at tage med, hvis man mener det er alvorligt, at vi skal bygge vores samfund for kristne værdier. Og jeg synes jo, vi skal bygge vores samfund for kristne værdier. Men for mig er de kristne værdier, det er åbenhed, og det er glæde, og det er, at vi elsker livet. Fordi vi er blevet givet livet for, at vi skal elske det. Og så skal vi huske at elske vores næste, som vi elsker os selv. Det er det, der blev sagt i bjergprædikenen i sin tid. Og det betyder, at vi ikke har nogen ret til, uanset hvad vi tror på, at fordømme andre eller ekskludere andre. Og det er uanset, hvilket køn de har, hvilken race de har, eller hvilken seksualitet de bærer rundt på. Og det synes jeg er et vigtigt budskab for som kristen. Så jeg har et meget aktivt forhold til min kristendom. Det står jeg meget, meget gerne ved. Men jeg går ikke op på Folketingets talerstol og bilder nogen ind, at Gud har sagt til mig, at sådan skal loven indrettes. Fordi gør man det, så hører al diskussion jo op. Og det skal vi for enhver pris forhindre. Så kommer der også en sms her, hvor der står, savner du den internationale politik i Bruxelles? Ja, det gør jeg. Jeg savner at arbejde på flere forskellige sprog. Jeg savner også det galehus, som Europaparlamentet er. Jeg har altid sagt, at Europaparlamentet er Europas største galehus, fordi det kan ikke være anderledes. Fordi det, der er rationelt for dig, det er jo ikke nødvendigvis rationelt for mig. Og det, der er rationelt for den konservative tysker, er jo ikke nødvendigvis rationelt for den konservative italiener. Og så fremdeles. Men det fede ved at være der, det er, at forskellighederne er så enorme i forhold til, hvad man oplever i dansk politik. Jeg gider sige det, men så store er forskellen heller ikke i dansk politik. Vi er et meget homogent samfund, det afspejles også i det politiske liv. Det har sine styrker, men det har også sine svagheder. Og det en af svaghederne er, at vi mange gange taler forskellene større op, efter min mening, end de egentlig er. Og når man så lige pludselig sidder i Europaparlamentet og oplever disse enorme forskelle, der skal, hvor alle, vi kommer med alle vores rationaler, vi har vidt forskellige social baggrund, vi har vidt forskellige geografisk baggrund, tro mig, det betyder virkelig noget, når man diskuterer landbrugspolitik. Vi har
vidt forskellige kulturelle baggrunde, selvom der også er en fælles europæisk kultur, som forener os. Og når man kigger på det, sådan ovenfra, og kigger ind i det her galehus, så tænker man, det kan jo ikke lade sig gøre med så store forskelle at blive enige om noget som helst. Men sandheden er jo, at i Europaparlamentet, der lykkedes det godt nok mange gange efter flere år, men det lykkedes jo som oftest at nå til enighed mellem de grønne, mellem liberalerne, mellem socialdemokraterne og mellem de konservative. Og det er simpelthen så fascinerende, at det kan lade sig gøre, ikke om alting, men om alt det, der er væsentligt i Europa, lykkedes det faktisk oftest at få de der ender til at nå sammen. Og det synes jeg er helt vildt fascinerende. Og det er jo også den, det er også derfor, jeg kommer jo med noget derfra, som tilsiger, at jeg synes, det er et mål i sig selv, og det er vigtigt, at man kan lave brede aftaler. Fordi det er en styrke i sig selv for det politiske liv. Og det er man altså i høj grad i stand til at gøre i Europaparlamentet. Og den der vilje til at se det som mål i sig selv, at vi overkommer hinandens forskelle, ikke udligner hinandens forskelle, men at vi overkommer hinandens forskelle, det synes jeg, det er det smukkeste ved politik overhovedet. Og så er der et spørgsmål fra Jensen. Tror du, at Putin kan finde på at smide en atombombe? Jeg er nødt til at tro på, at så dum er han ikke. Og jeg er også nødt til at tro på, at Putin, hvis han så lige pludselig fik sådan en hjerneblødning, at han sagde, nu smider jeg atombomben, at så vil, det er jo ikke sådan, han bare lige selv kan trykke på knappen. Det går op igennem nogle forskellige, der er forskellige led i sådan en, skal vi sige, en eksekvering af sådan en ordre. Jeg tror faktisk, hans eget militær og hans egne generaler vil vende sig imod ham i det øjeblik, han måtte finde på at gøre det. Så jeg tror ikke på, at han kan finde på at gøre det. Og han ved også godt, at det vil være udslettelsen af rigtig mange mennesker på jorden, herunder ham selv og en stor del af hans eget land. Så nej, det tror jeg faktisk ikke. Martin spørger, hvis vi optager Ukraine i EU, hvad vil der så ske i Ukraine? Ja, det er jo virkelig et godt spørgsmål, og vi har jo lidt erfaring for, hvordan det var. Vi forhandlede jo frem til 2014, forhandlede vi i 7 år med Ukraine om optagelsen i EU. Mange af de forhandlinger, det handlede for EU om, at det var vigtigt, at Ukraine var en retsstat. Det er jo også en diskussion, vi har i forhold til Ungarn og Polen, og det var sådan set fair nok. Julia Tymoshenko var jo dengang fængslet i Ukraine, og det var vigtigt for EU, at Julia Tymoshenko blev løsladt. Så vi havde alt vores fokus i de forhandlinger på det. Når jeg siger det, så er det for at fortælle historien om, at vi glemte at se på de signaler, som Putin han rent faktisk kom med. Fordi han startede jo sådan set med at sige, jamen hvis en nation ønsker at være i EU og vælge sin retning, så må det være denne nations ret. Men efter den orange revolution ændrede Putins signaler. Det gjorde han over for Ukraine, men han begyndte også langsomt at gøre det over for os. Og i juli i 2013, der gik han jo ud og sagde, at enhver nation har ret til at vælge sin retning, men der er fakta, der taler for sig selv. Og så sagde han, at han ville gerne tilbyde en forhandling om, hvorvidt Ukraine kunne blive en del af den eurasiske union, altså hans EU, hans 12 union, og også på sin anden side være en del af en europæisk 12 union. Der gik Stefan Füle, som var den daværende forhandler på EU-kommissionens vegne, han var udvidelseskommissær, og
Manuel Barroso, der jo var kommissionsformand, gik derud og sagde, det kan du glemme alt om. Man kan kun være medlem et sted. Fra det øjeblik, der lukkede vi i realiteten muligheden for, at EU, at Putin kunne tillade, at der blev lavet associeringsaftale, og Ukraine kunne komme meget tættere på det europæiske fællesskab. For man er nødt til, nej, det er man ikke, man er ikke nødt til noget som helst, men hvis man gerne vil have, at vi får et Europa, hvor vi ikke lever i en kold krig, så er man ikke nødvendigvis nødt til at forstå Putin, og man er ikke nødvendigvis nødt til at sætte sig ind i hans hoved, men man er nødt til at forstå russerne, og man er nødt til at forstå, at russerne jo har levet med en historisk bevidsthed om det, der hedder Vestens drang nach Osten, lige siden 800-tallet med Karl den Store, men særligt fra midten af 1800-tallet og op efter. Det er den russiske virkelighed. Det er, at Vesten hele tiden trækker mod øst og presser mod, altså presser den russiske befolkning. Og deres oplevelse er jo, at der skete en meget, meget hurtig udvidelse af NATO. Det gjorde der også i sin tid, efter at Warszawa-pakten var krakeleret. Og det betyder jo så, set med russiske øjne, nu prøver jeg sådan at sætte mig på den russiske side, at der lige pludselig er åben for, at der kan komme atomvåben meget, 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 meget tættere på Rusland, nemlig NATO's atomvåben. Og så kan vi jo sige nok så meget, at vi er en ikke-angrebspagt, det er NATO jo, det er jo en forsvarsalliance. Men i russisk optik er det jo selvfølgelig ikke rart, at der lige pludselig er blevet sket, eller er sket et meget, meget kraftigt ryk med mulighed for forskellige våben og vesteuropæiske tropper tættere på Rusland. Det er jo nøjagtigt den samme reaktion, vi har i forhold til, at Lukashenko i Hviderusland har sagt til Putin, at han må stille atomraketter op i Hviderusland. Så kommer de tættere på os. Det bryder vi os ikke om. Så vi laver så også sanktioner mod Hviderusland. Og der er man jo nødt til, hvis ikke det skal blive ved med at eskalere op, der er vi jo nødt til at prøve at sætte os ned og så sige, hvis du vil forhandle med modparten, så skal du prøve at forstå modparten. Det var sådan, man undgik atomkrigen i 1962 i forbindelse med atomkrigen. Robert McNamara sagde jo dengang, at det handlede jo simpelthen om at prøve at sætte sig over på den anden side og forstå hinanden, og det var det, der i sidste øjeblik afværget, at vi fik en atomkrig i forbindelse med Cuba-krisen. Og den opgave, mener jeg, uanset at vi ikke kan retfærdiggøre, aldrig kan retfærdiggøre, at Putin angriber et selvstændigt land og bryder folkeretten, så mener jeg faktisk, at hvis vi skal finde holdbare løsninger for det her kontinent i fremtiden, så bliver vi jo nødt til på et tidspunkt at finde en måde at tale på. Og i udenrigspolitik er man nødt til også at tale med de mennesker, man ikke kan lide, og som man ikke umiddelbart forstår, og så prøve alligevel at sætte sig ned og se det fra deres synsvinkel, for det er forudsætningen for, at vi kan komme videre og leve i en tilværelse, hvor vi tåler hinanden og igen ikke overkommer hinandens eller ikke udligner hinandens forskelle, men at vi overkommer hinandens forskelle. Sam spørger, hvad synes du om balladen i Dansk Folkeparti med masseflugt? Jeg har det helt grundlæggende princip, at jeg ikke kommenterer på de interne forhold, der er i andre partier. Uanset hvad jeg mener om Dansk Folkeparti, så ønsker jeg ikke for noget parti, at det skal være i sådan en nedsmeltningssituation, som følelsen er. For det er rædselsfuldt at sidde med læk og alt muligt, og man kigger sig over skuldrene og ved aldrig, hvad dagen bringer. Det har alle partier jo prøvet at være inde i sådan nogle perioder, hvor det ikke er særlig morsomt. Og jeg kan fortælle jer, at det er ualmindeligt slidsomt, rent menneskeligt at være i den situation.
Så selvom jeg ikke ønsker, at Dansk Folkeparti igen skal være en magtfaktor i dansk politik, så ønsker jeg på det menneskelige plan ikke, at der er nogen, der skal være i den situation. Og jeg har så også et blandt andet et særdeles personligt godt forhold til Christian Thulesen Dahl. Han og jeg, vi er jo Liverpool-fans i fodboldens verden, og vi har kendt hinanden i mange, mange, mange år. Vi har kendt hinanden lige siden første dag, jeg kom i Folketinget. Og hvad han har været igennem, det ønsker jeg ikke for min værste fjende. Så det er det, jeg vil sige om det. Jeg synes altid, det er synd, når tingene begynder at bryde sammen på den der måde. Og det er i hvert fald ikke sjovt at være i, uanset hvilket parti man så repræsenterer. Hanne spørger, hvad er din yndlingssalme og hvorfor? Og vil du altid støtte den ordning, som vi i Danmark har omkring folkekirken? Det sidste kan jeg svare utvetydigt ja til. Så vender vi tilbage til yndlingssalmen. Jeg har faktisk en del, men jeg tror dog, ej, det kan jeg jo hurtigt svare på alligevel. Altså, helt der frelser og forsoner, synes jeg, er noget af det smukkeste, der er skrevet rent melodiøst, men jeg synes også, at teksten er helt fuldstændig fantastisk. Jeg elsker den, og jeg elsker, når vi når hen mod påske, det er vi jo på vej til nu, og så man kan få lov at synge den i kirken. Den er helt sublim, men der er jo mange... Der er jo mange spændende salmer. Jeg kom lige til at tænke på Spænd over os dit himmelsejl, som jo er en af de mere moderne salmer. Og grund til, at jeg kom til at tænke over den, det er, at vores kære statsminister, som jeg personligt holder meget af, Mette Frederiksen, jo nævnte på et tidspunkt, jeg tror det var sidste år, at det var hendes yndlingssalme. Og det synes jeg jo var ret fedt, fordi Mette Frederiksen som ung har jo altid sagt, at hun var ateist. Hun troede ikke på Gud. Men Spænd over os dit himmelsejl, det er jo den moderne udgave af trosbekendelsen i tre vers. Så det synes jeg var lidt sjovt, men det er jo en helt anden snak. Men det er jo også en fantastisk salme. Men det vigtige omkring folkekirken og den ordning, vi har, det er, at hvis vi... Man kan jo godt sige, at det helt principielt er forkert, at vi giver i grundloven for eksempel forrang for en religion. Vi har jo religionsfrihed i Danmark, men vi har ikke religionslighed. I Danmark har vi besluttet i grundloven, at kristendommen har forrang for andre religioner. Og så har vi etableret en folkekirke. Det gode ved den folkekirke, det er jo, at den er rummelig. Den har mange forskellige kristne trosretninger i sig. Og det er en kæmpe styrke, fordi der, hvor man har skilt tingene ad, der oplever man polarisering, og der, hvor man har skilt stat og kirke ad, der er kirken for alvor politisk. Altså, kig til lande, hvor man ikke har en statskirke. Der er den. Der har man virkelig, virkelig, altså der tager kirken og kirkerne og de enkelte menigheder, de tager jo stilling til farven på, altså til kemikalieindholdet i maling til skibe og den slags. Der er alle mulige politiske diskussioner, og der får man virkelig så sammenblanding af politik og religion. Og der synes jeg, at man, og der synes jeg faktisk, at vi har en meget, meget fin balance i det. Så jeg synes, at vi har en folkekirke, som er god, og den er rummelig. Og så er der en ting, jeg synes, der også er vigtigt, og det er mere et kulturelt anliggende. Det handler om, at der er meget få ting i den her fragmenterede verden, som vi lever i, hvor vi alle sammen sidder med vores iPads og kun tager det, vi lige selv synes, vi gider på det enkelte tidspunkt. Der er meget få institutioner tilbage i vores samfund, der er i stand til at samle befolkningen om noget. Vi har et kongehus, heldigvis, som kan det. Det er en gave til vores samfund, at der er en institution, som er i stand til at samle befolkningen om noget. Der er også enkelte sportsbegivenheder, som kan gøre det. Og så har vi en folkekirke,
Og så ved jeg godt, at nogle af jer måske vil sige, jo jo, men der er mange mennesker, der ikke er medlem af den danske folkekirke mere, og det svinder og så videre. Jo, men alligevel, læg mærke til under coronaen, hvor kirken lige pludselig var lukket. Der var der mange mennesker, der lige pludselig opdagede, hvad det vil sige ikke at have sin kirke til de vigtigste begivenheder i ens liv. Til dåben, til brylluppet, til begravelsen. Det var svært for mange. Det var også svært for mig. Jeg oplevede at miste min svigermor, hvor der jo så, altså, hvor man så sad i den situation, absurde situation, at man skulle invitere folk til en begravelse, fordi der var begrænset adgang til begravelsen. Der tror jeg, at det gik op for rigtig mange mennesker, hvad det egentlig vil sige ikke at have kirken. Og det logiske svar er jo så på det, at så skal vi værne om den kirke, vi har. Og derfor vil jeg til enhver tid forsvare den folkekirkeordning, vi har i Danmark. Jeg synes, den er rigtig god. Okay. Så tror jeg, at jeg har en lytter igennem. Er det Per fra Ribe? Det er rigtigt. Fedt. Det har jeg ikke prøvet i mange år, det her. Det kan jeg huske, dengang man var radiomand. Så sad man jo og fik lytter igennem. Det er dejligt. Velkommen til, Per. Velkommen. Tak for det. Hvad vil du gerne spørge om, eller diskutere med mig, eller sige? Jeg vil gerne spørge herr Rode om, jeg har fået lidt en udsendelse her på DK4 i aften, med en del interesse, specielt omkring krisen i Ukraine. Ja. Jeg har et ganske kort spørgsmål. Hvad skal der til for at standse den krise, den er efter din opfattelse? Og ikke så meget snak, men ganske konkret, hvad mener du? Jamen, hvis jeg havde svaret på, hvad der skulle til for at standse den krig og den krise dernede, så ville jeg gøre krav på Nobels fredspris. Sandheden er, at det er der jo ikke rigtig nogen af os, der har et svar på lige nu. Men jeg mener, at man under alle omstændigheder skal forfølge et diplomatisk spor, uanset at der også er krigshandlinger. Og så skal vi selvfølgelig være stærke og stå med afskrækkelsen, fordi afskrækkelse er en del af en forhandlingstaktik, når der går territorialt spørgsmål i det. Men jeg har ikke svaret på, hvad der konkret skal bringe os hen til en situation, hvor der vil være fred, og hvor Putin vil trække sine tropper tilbage, desværre. Det er i orden, men jeg har svaret. Jamen, det vil jeg da gerne høre. Fjern Putin. Hvad siger du? Fjern Putin. Putin. Jeg tror, at hvis Putin skal fjerne, så bliver det nok hans egne, som kommer til at gøre det. Det er ikke noget. Jeg vil meget kraftigt advare imod, at vi sender specialstyrker ind og fjerner Putin i Rusland. Det tror jeg vil udløse noget, ingen af os vil kunne overskue. Vi er helt enige. Jeg udtrykker mig forkert. Han skal bare fjernes, og jeg tror, at som du selv siger, at hans egne, det fjerner ham på kort og lang sigt. Ja, det har vi jo troet mange gange. Jamen, tidligere. Den her gang, tror jeg. Det der er jo, altså nu håber Vesten vel, altså når man laver de her sanktioner, så er det jo sådan lidt et håb om, at man så kan knække ryggen på den leder, der er rent økonomisk, og få befolkningen til at vende sig imod den. Men det troede vi jo også i 2014, at vi ville være i stand til med de sanktioner, vi lavede. Det lykkedes ikke, og det er heller ikke så let med sanktioner i dag, fordi vi lever ikke i en bipolær verden, hvor der er Vesten og det store USA, og så var der Sovjetunionen. Vi lever med mange, altså en multipolær verden, hvor der er mange magtcentre. Og derfor tror jeg, at vi alle sammen sidder og kigger lidt over mod Kina i øjeblikket, og ser, hvad de gør. Fordi kan han bare flytte sin økonomi derover, jamen så har Putin jo stadigvæk muligheden for at handle internationalt. Og det vil jo til stadighed gøre, at hans statsfinanser i hvert fald ikke bliver så hurtigt forringet, som vi gerne ser det. Så det er en vanskelig,
det er jo vanskeligt at se, hvornår effekterne vil komme. Men det er da rigtigt, at skal Putin fjernes, så skal det ske med hans egne. Spørgsmålet er så altid, som det jo altid har været, når vi har diskuteret den slags, hvem kommer så i stedet, og hvad kommer så i stedet? Ja, men det er så næste fase. Den første fase, det er jo, hans egen skal fjerne ham først, og hvornår det så bliver. Jeg tror, det bliver ret hurtigt. Ja, det vil tiden vise. Det er i hvert fald en af de ting, jeg ikke lige vil kloge i, fordi der tror jeg, der er blevet lavet mange fejlforudsigelser igennem de sidste mange år. Og spekulationer, ja. Ja. Nå, det er ånd. Du har ikke så meget tid. Tak fordi du gik høre på mig. Jamen tak fordi du ringede. Det var hyggeligt. Kan du have en god aften? Hej. Lige mod tak. Hej. Og det kunne være super fedt, hvis der er andre, der også gider at ringe. Det er jo altid rart, ikke bare at få det hele på tekst. Nu kommer der et spørgsmål her, som jeg synes er et rigtig godt spørgsmål. Kan en muslim melde sig ind i KD? Ja, vi har faktisk muslimer. Der er faktisk en muslim i Viborg, hvor jeg kommer fra, der har meldt sig ind i KD. Så man er absolut velkommen, fordi vi er på den måde ikke et religiøst parti. Vi er jo ikke sådan et parti, der siger, at Gud siger... Vi har bare et kristent kulturgrundlag, som vi synes er værd at værne om. Men vi bygger ikke vores politik på, hvad bibelteksterne siger. Vi kan godt diskutere, hvad bibelteksterne siger, og det diskuterer vi også, skulle jeg hilse og sige. Eller jeg vil i hvert fald meget gerne diskutere det. Og det er der ikke enighed om, fordi det er jo ligesom med folkekirken. Der er også forskellige retninger, hvad det angår. Men det er jo også vigtigt at kunne diskutere. Men der er intet til hinder for, at man som muslim, hvis man har lyst til det, kan melde sig ind i KD. Og som sagt, vi har jo nogle muslimer, der er medlemmer, og jeg kender jo personligt en. Og jeg synes jo, det er allesiders. Det er jo fedt. Altså, som jeg sagde før, så kan man aldrig nogensinde bruge sin religion til at påkalde sig forrang over for Gud. Og man kan aldrig nogensinde bruge sin religion til at ekskludere andre mennesker. Det er i hvert fald ukristeligt i mine øjne. Så selvfølgelig kan man det. Hvis man er enig i vores politik, og synes vores politik er fornuftig og god, så er man velkommen. Jesper spørger, mener du, at minoriteter generelt fylder for lidt, for meget eller tilpas i den offentlige debat? Nu er spørgsmålet jo om, hvilke minoriteter vi taler om. I mine øjne kan man ikke sige, at nogen fylder for meget. Alle har jo ret til at argumentere for det, de står for, at gøre sig synlig. Man skal huske, det, der ikke er kommunikeret, det eksisterer ikke, og slet ikke i det samfund, vi har i dag. Så længe man ikke undertrykker andres ret til at stå på det, de synes, så mener jeg sådan set ikke, at man kan definere nogen som værende for meget. Altså, jeg elsker, når folk de er for meget. Jeg synes, det er ret fedt, fordi så har man da noget at spille bold op af, og så kan man så er det synligt, i stedet for det er transparent. Så det synes jeg da bare er fantastisk og bidrager til en levende diskussion. Så må man jo bare selv. Hvis man synes, andre er for meget, så er det jo typisk, fordi man synes, så er det jo typisk, fordi man selv er for lidt. Så må man jo, give den gas. Bare der er fælles respekt for, at vi alle sammen skal være her. Og at vi jo selvfølgelig, dem for eksempel nu, jeg ved jo ikke helt, hvor du vil hen, Jesper. Men hvis det for eksempel handler om sådan noget med, at vi ikke har lov til at stå på vores kultur, at vi ikke må kalde juleferie for juleferie og den slags, altså så sætter jeg jo grænsen, fordi det kan aldrig være sådan, at selvom uanset hvor åbne og hvor inkluderende jeg synes, man skal være, så kan det ikke være sådan, at alt bliver lige gyldigt. For hvis alt bliver lige gyldigt, så bliver alt også ligegyldigt.
Så den der relativisme, den abonnerer jeg på ingen måde på. Så hvis nogen forsøger at forhindre som minoritet et flertal i at gøre noget andet, så mener jeg, at vi er på gal spor. Men alle har ret til at gøre, som de synes, bare de lader andre gøre deres. Det er vist det bedste svar, jeg sådan kan. Og ellers så må du lige skrive igen, Jesper, hvis der er noget, du gerne vil følge op på. Fordi det er jo sådan meget, meget, det er jo meget stort og bredt spørgsmål, du stiller. Og det er godt, og det er faktisk vigtigt. Og det er en vigtig diskussion. Men jeg er ikke helt sikker på, om jeg rammer det, du leder efter, rigtigt. Og hvis jeg ikke gør det, så sæt lige fingrene til tasterne igen, så vender jeg tilbage på det. Laura spørger, synes du, at vi som kristenland skal gøre forskel på flygtninge fra henholdsvis kristne og muslimske lande? Nej, det synes jeg ved Gud ikke, at vi skal. Og det har noget at gøre med den måde, jeg, og nu kommer vi jo faktisk ind i noget med, hvis vi definerer det ud fra det at være kristen. Altså, hvis man læser det nye testamente, så er alt det, Jesus er optaget af i sine fortællinger og i sin gøren og laden, det er jo netop at ophæve nationaliteterne og netop at tage imod den, som er farisæeren, den, som er på den anden side, landsforræderen. Vis barmhjertighed, vis tilgivelse, vis åbenhed over for alle dem, som ikke tænker som dig selv, som ikke er, som du selv er. Det er sådan, jeg læser. Det er sådan, mit bibelsyn er på det nye testamente. Det er det, jeg oplever. Den barmhjertige samaritaner er jo en fantastisk godt eksempel på det. Det er sådan, jeg læser det nye testamente, hvor jeg mener også, at bjergprædikenen i det nye testamente jo netop ophæver alle de gamle love i de gamle testamentlige tekster, fordi de er skrevet til, det gamle testamente er skrevet til et bestemt folk, et bestemt sted, nemlig israelitterne. Og i høj grad med fokus på, hvordan israelitterne kunne adskille sig fra andre. Det er det, som jeg mener, at det nye testamente tager et opgør med, og det er det, jeg mener, at Jesus tager et opgør med. Så i mine øjne kan man ikke skelne på folks tro, når det handler om, hvorvidt man skal hjælpe mennesker i nød. Det vil være mit kristne udgangspunkt. Det er så også mit politiske udgangspunkt, at det bør man ikke gøre. Man bør se på, hvor man kan hjælpe, når nøden er størst, og hvordan vi gør det bedst. Gorm spørger, hvilke tanker gør KD sig om de igangværende klimaændringer? Jamen, vi er jo ambitiøse på klimaområdet, ligesom alle andre jo også claimer, altså påstår, at de er. Og vi er nødt til at erkende, at vi står med en udfordring, som skal tages alvorligt. Men den udfordring, og det vil jeg gerne have lov til at sige, er jo så også vigtig at tage alvorligt, så vi ikke kommer til at gøre det bedste til det godes værste fjende. Og hvad vil jeg sige med det? Jeg vil sige, at vi skal være ambitiøse på klimaområdet. Vi skal ture, gå langt. Vi skal omstille vores samfund. Men vi skal også omstille det på en måde, så det ikke gør, at folk de vender sig imod den omstilling, der sker. Og det vil folk gøre, hvis de oplever, at for eksempel det, de har gjort i tiltro til, at politikerne har sagt et på et tidspunkt, og så lige pludselig kommer og straffer dem
med voldsomme høje afgifter, for eksempel, på energirigt, på noget, der på et tidspunkt blev betragtet som energirigtig, eller grøn energi. Fordi hvis man gør det, og hvis vi zigzagger, og hvis vi tror, at vi skal sidde og definere teknologierne fra politisk hold, så kommer vi ud i sådan en slingerkurs, hvor folk de bliver usikre, og så lige pludselig så oplever de måske, at det vender sig imod dem. Og hvis det, der sker, vender sig imod deres levestandard og deres familiers formåen og deres frihed, så ender vi i en situation, hvor der ikke er opbakning til at lave den grønne omstilling, og så ender vi i den meget, meget kedelige situation, som vi oplevede i Frankrig af nogle omgange i forbindelse med de gule veste. Jeg har set, hvad de gule veste er lavet af, og derfor appellerer jeg til, at høje ambitioner går hånd i hånd med den rigtige balance, uden, som sagt, at vi slækker på ambitionerne, men vi er nødt til at gøre tingene på en måde, så alle kan være med. Og dermed ikke sagt, at det ikke må koste noget, fordi selvfølgelig koster det noget, og man skal også se det i et perspektiv, der hedder, at det er en investering, og det kan vi komme langt med rent videns- og virksomhedsmæssigt. Men vi skal kunne være her alle sammen, og vi skal have respekt for alles liv og deres levned og deres virksomhed og deres måde at leve på. Og derfor er det vigtigt for mig altid at søge balance, også selvom man er ambitiøs. Henrik spørger: hvad fik dig til at blive radikal i december 2015, og hvorfor meldte du dig ud i januar 2021? Jamen, det, der fik mig til at blive radikal i 2015, det var, at Radikale Venstre på det tidspunkt var det eneste parti, der for mig efterhånden repræsenterede et håb i udlændingespørgsmålet. Jeg sad jo i et parti, der lod sig diktere af Dansk Folkeparti, nemlig Venstre på det tidspunkt, i en sådan grad, at vi jo endte med at lave nogle lovgivninger herunder smykkeloven, som vel er sådan et sindbillede på, hvad man endte ud i, som gjorde, at jeg ikke kunne se mig selv i det. Jeg har aldrig nogensinde betragtet det at være liberal som flertallets ret til at gøre med mindretallet, hvad man vil, og som havende ikke respekt for det enkelte individ, uanset dette individs ophav. Og der så jeg et kæmpe skred, som for mig var meget, meget uliberalt, og det var jeg nødt til at trække stikket på. Når jeg så meldte mig ud i Radikale Venstre, så handler det jo i høj grad, altså nu er det jo en kendt sag, der skete ret mange ting i Radikale Venstre lige i en periode, hvor jeg ikke helt synes, at der var sammenhæng mellem det, man sagde og det, man gjorde, for nu at være helt ærlig. Og holdninger er i mine øjne ingenting værd, hvis ikke man er klar til at tage konsekvensen af sine holdninger. Det ved jeg godt, det kan man godt slå sig hårdt på. Jeg kan slå mig hårdt på det, og der er også andre, der slår sig på mig, fordi jeg rent faktisk går meget op i, at man skal tage konsekvensen af sine holdninger. Men det afgørende for mig, rent politisk, blev også, at jeg synes, at partiet udviklede sig fra det radikale venstre, som jeg havde opfattet og oplevet under for eksempel med Marianne Jelveds indflydelse i sin tid, som et radikalt parti, der var meget helhedsorienteret, der hele tiden tilstræbte balancen. Og der gik man lige pludselig til at skulle være et kampagneparti, hvor man ikke kunne åbne munden uden at sige noget om nogen som helst ting, uden at man skulle sætte klima foran. Og der var ikke i mine øjne plads til ambitioner på andet end klima.
området. Og så bliver det hele for kampagne- og enkeltsagsorienteret for mig. Og derfor måtte jeg jo så tage konsekvensen af det. Igen, fordi jeg som sagt mener, at man skal tage konsekvensen af sine holdninger. Man skal ikke blive et parti, hvor man bare render rundt og så er til gene for alle de andre, fordi man konstant har andre holdninger end de andre. Så bliver man jo sådan lidt en pain in the ass intern i partiet, og det er der ikke nogen, der har, det er der ikke nogen, der har glæde af. Så er der lidt sort skærm her. Nu er det John. Kunne du overveje at vende tilbage til Radio Viborg? Vi mangler den gode musik. det var pænt sagt, John. Jeg synes jo, altså, jeg lytter jo til Peter og Malene om morgenen, når jeg er i Viborg, og jeg elsker de to studieværter, og jeg synes, det kunne være rigtig sjovt at lave radio igen en gang. Så det kunne jeg sådan set godt overveje, men det sjove er med det der med musikken. Altså dengang på Radio Viborg, der var det jo sådan, altså, der var der jo sådan lidt større frihedsgrader, og der valgte man jo selv sin musik. Poul Fode her og programchefen, de havde måske sådan lige sat nogle A- og B-plader op, og så skulle man spille 3-4 A-plader i timen. Men derudover, så gik man jo selv ud i pladearkivet og hentede noget af det der musik, man syntes, der var fedt. Og jeg havde altid Shubidua med, og jeg havde altid ABBA med i studiet. Og så kunne jeg jo spille det, og det var jo meget fedt. Men sådan er det bare ikke i dag, fordi det er jo playlister, der bliver lavet rent elektronisk. Der sidder jo selvfølgelig en musikchef og tilrettelægger det. Men de enkelte studieværter, de bestemmer ikke selv, hvad for en musik de vil spille. Så jeg tror ikke engang, jeg vil kunne hjælpe dig med den gode musik. Men hvis du godt kan lide sådan lidt af den mere gamle stil, så er der jo Classic FM. Så kan du høre noget Gary Rafferty og helt sikkert også noget ABBA og Shubidua, hvis det er det, du leder efter. Tak for det. Så er det Ulrik fra Odense, der er kommet ind i mit øre. Ja. Hej Ulrik. Ja, goddag Jens. Nå, vi skal snakke lidt omkring klima og landbrug og sådan lidt af hver. Ja, som ja. Det første. Ja. Og jeg synes, at jeg vil høre, hvad jeres holdning er til landbrug i dag og klima. Jamen, jeg elsker dansk landbrug. Altså det er jeg nødt til at sige. Du kan godt tage pigen ud af Aarhus, men du kan ikke tage Aarhus ud af pigen, som der bliver sunget. Altså jeg har en meget, meget stor veneration for dansk landbrug, og jeg synes, dansk landbrug har gjort en kæmpe indsats for at blive mere grøn igennem mange, mange år. Det handler jo ikke kun om klima, det handler om rigtig mange ting. Så jeg er sådan lidt ked af, når man hele tiden... Der er nogen, jeg mener, lægger landbruget lidt for meget for had, og det mener jeg ikke, at det er i vores fælles interesse. Og det er uanset, om det er økologisk, eller om det er konventionelt landbrug, jeg mener, fordi de er lidt... Jeg kan sige dig så meget, at uden for landbrug, det er, at de stakkels landmænd, der har landbrug i dag, bliver trukket det ene og det andet papir og lov og regler ned, og de gør virkelig meget for at passe på jorden. Men jeg har et gammelt ordsprog fra min gamle mor og farfar, det var, at man skal tænke på, hvem der lægger de mest penge i den danske statskasse. Og det kommer jo fra den danske landbrug af, uanset om det er økologisk eller konventionelt. Men alligevel får de den ene efter den anden på hathulen, og de får ikke de penge, de skal have, for det fødevarer, vi andre, vi sidder og spiser. Og det synes jeg lidt, at det er forkert. Hvordan kan man gå hen og så sige det længere inde på Christiansborg? Jamen, det er jo et spørgsmål om at være stærk nok i argumentets magt. Men nu har jeg jo faktisk også sad jo en del år i landbrugsudvalget i Europaparlamentet. Ja. Og der må jeg jo sige, altså vi har jo en fælles interesse i en fælles landbrugspolitik. Og det er ret vigtigt, og jeg er faktisk også en af dem, som jo åben bekender mig til, at jeg synes noget af det vigtigste, vi har i EU's indre marked,
det er, at vi har fælles landbrugsstøtte. Fordi, jeg ved godt, at man i Danmark siger man altid, jamen, man skal afskaffe EU's landbrugsstøtte. Men man skal bare huske på, at hvis man afskaffer EU's landbrugsstøtte, så afskaffer man ikke europæisk landbrugsstøtte. Man renationaliserer den. Og det eneste, vi ikke har behov for på landbrugsområdet og fødevareområdet generelt, det er en renationalisering. For så skal vi bare... Det vil i den grad gå ud over dansk landbrug, fordi i Danmark, der er man ikke så... Der er det ikke så politisk hipt at være begejstret for landbruget, og der går man ikke sådan gennem ild og vand for sit landbrug. Det gør man i Frankrig. Der er ikke nogen fransk præsident, der kan overleve uden at i talesæt og i politisk handling favorisere landbruget i Frankrig. Fordi det handler om både kulturpolitik og socialpolitik og bekæmpelse af urbanisering og alt muligt. Sådan ser vi ikke på det herhjemme. Og derfor er jeg meget varm tilhænger af en fælles europæisk landbrugspolitik, men der er simpelthen lavet nogle ordninger, som dels herhjemme en gang imellem bliver overimplementeret i forhold til andre lande, men det er jo vores eget ansvar. Men der bliver også en gang imellem, altså hele den sidste landbrugsreform, vi lavede i EU, blev jo, når det handlede om, at lave grøn omstilling for landbruget, blev jo simpelthen så kompliceret, at ingen reelt set har kunnet finde ud af at håndtere det. Og derfor har vi slet ikke fået den grønne omstilling og penge kanaliseret ind i det, som vi havde håbet. Og dem, der betaler prisen for det, det er altid landmanden. Og det er altid landmanden, der bliver lagt for had i den diskussion. Og det er... Og det har jeg selv forsøgt at tage et opgør med i mange år, og der er kun én ting at sige til. Det vil jeg sådan set blive ved med, fordi vi kan ikke undvære dansk landbrug, og verden kan ikke undvære dansk landbrug, fordi vi er et af de mest miljørigtige og dyrevelfærdsorienterede landbrug, der findes i Europa. Og det skal vi huske, når vi har de her diskussioner. Det håber jeg, du tager med ind til på Christiansborg, når du står deroppe og snakker med dem, fordi det er der mange, der får landbrug af. Vi synes, det skulle snarere være at være lidt ked af det, at man skal være, at vi behandler ikke dyrene ordentligt, og vi gør altså næsten alt, hvad vi kan med at behandle dyrene ordentligt, og vi har den bedste dyrevelfærd inden for landbrug. Det ved jeg godt, det er en, ja, man skal ikke sige, det er en industri, men man gør det ligesom for, at herre og fru Danmark skal have noget på bordet og spise, og vi også kan være præsenteret udadvendt til verden, skal man sige, på den måde der i hvert fald. Men den linje har jeg faktisk altid kørt, også den gang, hvor Lars Løkke som Venstres leder, synes jeg, han kom ind på det rigtige spor igen mod slutningen af sin regeringsperiode, ja. Men han var jo ude på et... mener jeg, i forhold til landbruget, ganske alvorligt sidespor i et par år. Og der havde jeg faktisk mange diskussioner med ham om det, så jeg har altid holdt den linje, og jeg har altid holdt meget af dansk landbrug. Jeg synes, vi skal være stolte af dansk landbrug, og jeg synes, vi skal være stolte af de resultater, der er. Og så skal vi huske på, at når vi laver landbrugspolitik i EU, så skal man jo ikke straffe danske landmænd for rent faktisk at gå forrest i den grønne omstilling. Og det gør man med den nuværende måde, man laver støtteordninger på. Og det mener jeg faktisk, at man bør gå ind på. Altså, det er jo sådan jo i høj grad regeringens opgave. Men det er også vores dygtige europaparlamentarikere, og dem vil jeg gerne i tale sætte her, fordi der er ingen i dansk politik, der tager vores europaparlamentarikere alvorligt. Man sidder altid og siger, at det er nogle idioter, der sidder nede i Bruxelles, og de har ingen indflydelse og sådan noget. Jo, de har faktisk indflydelse. Og vi har dygtige folk... der ved noget om landbrugspolitik, både i Venstre og i, sådan set også i Socialdemokratiet. Og det er vigtigt, at vi der kan føre en fælles linje og lade vores stemme høre således, at dansk landbrug fortsat eksisterer, også af hensyn til klimaet og den grønne omstilling, for vi er meget længere end mange andre lande. Ja, det er vi enige om. Men jeg synes også, det er, hvem tager skylden for den med minksagen der? Hvem er der lige, der tager skylden for den? For der var jo ikke lovlemmel til, at regeringen de skulle gøre, som de gjorde. Men jeg synes, det er satan med søn for de landbrug der, og familier, der har spættet deres hverdag og deres livsstil på den måde nu, faktisk. Hvem skal tage den byrde og betale den
så de kan komme videre, eller hvad fanden skal vi nu skal sige det på den måde? Jeg synes, det er så smadret ærgerligt over, at man skulle lave det, når der ikke var lovlemmel på nogle af tingene. Hvad? Det er fuldstændig sindssygt, synes jeg. Det er en meget, meget ulykkelig situation. Og jeg kan huske, jeg holdt en tale i Folketinget, hvor jeg sammenlignede det faktisk lidt med, kender du den film, der hedder Bornholms Stemme af Lotte Svendsen? Ja. Den handler jo om, hvad der skete med de bornholmske fiskere dengang, hvor EU's fiskekvoter lige pludselig blev introduceret. Og fra den ene dag til den anden, fuldstændig trak tæppet væk under en masse bornholmske fiskere, i det var en masse fiskere. Det gik man så ind og kompenserede for med ophugningsstøtte og så videre, og det kunne de få nogle penge for. Men det var jo ikke det, det handlede om for dem. Det, der var problemet, det var, at man fuldstændig tog deres identitet ud af dem. Det handlede jo ikke om penge for fiskerne. Og jeg er lidt spændt på, hvem der kommer til at lave den næste sædeskildring, som man jo kalder sådan skildringer, der handler om, hvad der sker i et samfund. Jeg er spændt på, hvornår der er nogen, der kommer til, der laver filmen Nordjyllands Stemme. Fordi det er virkelig, virkelig, virkelig ulykkeligt, det der skete, og den måde, det skete på. Men nu er det sådan, at der jo er en granskningskommission og et granskningsudvalg, som sidder og arbejder med det her, og det kører jo sit spor i granskningskommissionen. Og derfor er det meget, meget magtpåliggende ikke at udtale mig yderligere om, hvad jeg mener sådan om situationen, og hvem der har ansvaret for hvad. For Birthe Rønn Hornbech, hun lærte mig engang, at når en sag kører ved myndighederne, så skal politikerne holde deres kæft. Og det har jeg faktisk valgt at respektere, og det har jeg gjort under hele forløbet med den her Mink-sag. Og så afventer vi og ser, hvad der sker. Men derfor kan man jo godt se den menneskelige del af det, og se, hvor ulykkelig en skæbne mange mennesker, der har bygget deres liv op, om et produkt, de er stolte af, og en identitet, hvordan det på ulykkelig vis fra den ene dag til den anden bliver røget væk under dem. Det synes jeg, det er meget svært i hvert fald. Ja, men, jamen det er det. Det er det. Det er det. Jeg tror ikke, at der er ret mange af os, der ikke har været en del af det, der er i stand til sådan at sætte os ind i, hvordan det egentlig må være. Men det er også derfor, jeg sådan refererer til den der Bornholm Stemme og gjorde det på Folketingets talerstol, fordi den viser egentlig meget godt, hvor frygteligt det er at blive at få den der identitet revet væk under sig. Ja, okay. Det er bare i orden. Så prøver jeg at snakke med dig omkring det her. Hvordan synes du selv, at regeringen har håndteret klima eller med coronaepidemien med de forskellige ting? Jeg synes personligt lidt, at selvfølgelig skal vi passe på hinanden under coronaen. Der var ikke på nogen vacciner, og også mens vi fik vaccinerne af det. Men jeg synes, det var lidt af en jungle nogle gange, at når man skulle sidde inde og ringe til en hotlinje for at spille omkring noget livsnødvendigt, så skulle man næsten sidde over i 2 timer, bare for at få et svar på nogle ting og sager, om man skulle gå ned og blive testet, eller om man skulle gå ned og blive testet. Og der var mange ting i det, som jeg synes er her til sidst her, at den var gået meget over stregen med det forskellige, at man ikke engang kan ringe til sin egen læge, som man betaler skat til, at man ikke kan lade dem også kan svare på nogle spørgsmål. Og når man ringer til sin egen læge, så får man at vide, det må de ikke udtale sig om, det vil de ikke arbejde i, det er der coronahotlinjen. Og så ringer man til coronahotlinjen, og så står man sandelig og venter i lang tid på, for at få til nogle spørgsmål om, hvad man skal gøre. Hvordan har regeringen lige håndteret det lige for tiden med coronaen? Jeg synes ikke rigtigt, at de har uddybe det rigtigt, og de har lovet, men der er bare nogle gange, hvor de har kørt lidt af deres bord igen. Altså det, der er at sige til alle de der mærkelige ting, som jeg tror, vi alle sammen har tænkt over, hvorfor i alverden har man så lige besluttet det, og hvorfor skal man gå med mundbind der, hvorfor skal man ikke gå med mundbind der, hvorfor kan man ikke få det hos lægen, og hvordan, altså det, jeg tror, vi alle sammen
har følt indimellem, at vi har levet i sådan et kafkask samfund på grund af det her. Men man er også nødt til at sige, at vi har jo alle sammen asfalteret, og regeringen sidder med et ansvar, men der har man asfalteret, mens man kørte, fordi vi har aldrig stået i den her situation før. Vi har aldrig prøvet det før. Og det gør jo, at der engang imellem bliver noget, der sådan er lidt utilsigtet. Og når jeg kigger sådan overordnet på det hele, nu er der jo selvfølgelig altid et sted, man skyder på, og det er jo selvfølgelig mor Mette, ikke? Det synes jeg bare en gang imellem, og hun er med magt fuldkommen og sådan noget, det synes jeg bare er for nemt. Fordi det har jo været, jeg har jo siddet og set på de her ministre, hvor ekstremt mange opgaver og ting, de har skulle håndtere med støtteordninger og hvad ved jeg og sådan noget, de er jo blevet overdænget med arbejde, som ingen anede, hvad udkommet vil blive af, fordi vi aldrig har prøvet det før. Og jeg er simpelthen nødt til at sige, at jeg har min dybeste, eller det har min dybeste respekt, hvor hårdt de har knoklet med det her, og alle har taget det meget alvorligt. Og derfor hører jeg bare ikke til dem, som vil kritisere regeringen for dens coronahåndtering. Når jeg kigger på, hvor vores samfund står i dag, i forhold til mange andre steder i Europa, så synes jeg, det er svært at være sådan helt vildt utilfreds. Jeg synes faktisk, de har gjort det godt. Jeg er ked at sige det. Det må man jo næsten ikke sige om sine politiske modstandere. Men jeg synes faktisk, de har gjort det godt. Jeg er i hvert fald ikke sikker på, at jeg kunne have gjort det klogere eller bedre. Det må jeg indrømme. Nej. Jamen, det er jo bare, man tvivler bare lidt, når man sidder i sådan en der kø der i corona, og det der, man får at vide, ikke fordi, at de har passet på os, at vi skal passe på hinanden. Men Ulrik, jeg tror, jeg skal også snart til at åbne for, at der er andre, der kan komme ind, men, og sådan noget. Men jeg tror, vi alle sammen har siddet i den situation under den coronakrise, hvor vi ønskede, at vi havde to hoveder at have at tage os til, fordi vi ikke har kunne forstå, hvorfor tingene var, som de var. Men det er jo nu engang det, der følger med, når noget er så omfattende og så kompliceret, og det har været kompliceret. Ja. Ulrik, tusind tak, fordi du ringede. Det var en fed snak. Den var jeg glad for. Det er bare i orden. Tak for det. God aften. Så kommer der et spørgsmål om, hvad min definition på Gud er. Fisk. Det kan jeg simpelthen ikke begive mig ud i sådan et. Det kan jeg simpelthen ikke begive mig ud i sådan større. Det er sådan noget, der ligger indvendigt i mig. Det er jo, jeg tror dybest set på, at der er noget guddommeligt i det meste. Jeg har ikke sådan nogen endelig definition på Gud, fordi jeg går også rundt med en masse tvivl indimellem. Sådan er det jo. Det kan jeg simpelthen ikke svare på. det må jeg være ærlig at sige, for jeg kan ikke rigtig finde ord for det. Altså, det sådan går ud over, hvad jeg sådan rent. Hvad mit vokabularium er i stand til at beskrive. Så der bliver jeg da svar skyldig. Lars spørger, kan du forklare, hvorfor KD er et borgerligt parti? Ja, det kan jeg godt. Det er, fordi vi har en grundlæggende tro på det enkelte individs frihed og ret til ligeværd. Og det er uanset, hvor du kommer fra. Vi har en grundlæggende tro på, at man aldrig kan diskriminere enkelte befolkningsgrupper i forhold til deres ophav eller hvor de bor. Vi har en grundlæggende tro på, at familien er den nærmeste administrative enhed i det her samfund. Vi har en grundlæggende tro på, at civilsamfundet er det stærkeste, vi kan have i samfundet. Det er ikke Christiansborg. Vi har en tro på, at kommunerne skal have maksimal frihed,
For i kommunerne, når de får maksimal frihed, så finder de ud af med deres civile nærsamfund, hvordan deres liv skal leves. Det skal ikke være en one size fits all. Frihed skal ikke være noget, der defineres eller doseres af hverken statsminister, finansminister eller folketing. Frihed er ikke noget, man laver forsøg med. Vi tror på det enkelte menneskes frihed, men under skyldig ansvar til, at man ikke undertrykker andre menneskers rettigheder og ikke ekskluderer andre mennesker af det fællesskab, som man selv gør krav på at være en del af. Vi har en grundlæggende, sådan i traditionel forstand, borgerlig økonomisk tilgang til, at vi skal sænke skatten på arbejde, fordi man skal belønne folk for at lave en indsats, og det er tåbeligt i mine øjne, at vi beskatter det, vi helst vil have mest af, eller mere af, nemlig arbejde, det beskatter vi hårdt. Og derfor har vi jo også sagt, at vi ønsker topskattegrænsen øget ganske betragteligt, og vi ønsker beskæftigelsesfradraget ønsket eller hævet ganske betragteligt. Men borgerlighed og borgerlige dyder, med dem følger også et ansvar for de svageste, og følger et ansvar for ikke med statens hånd at gøre andre mennesker fattige. Og derfor har vi jo et uideologisk syn på sådan noget som kontanthjælps integrationsloft, som vi ikke mener har noget med borgerlige dyder at gøre. Det er jo bare pisk, og jeg tror ikke så meget på pisk. Så det er et spørgsmål om at skabe balance hele tiden. Men det enkelte menneskes frihed og gode borgerlige dyder som ansvar for sin næste og familiens frihed og alt det her, det mener jeg godt, man kan definere som værende borgerligt. Borgerligt liberalt, ja. Pihl spørger, når KD gerne vil støtte de små i samfundet og have en fair socialpolitik, hvorfor støtter I så Blå Bloks økonomiske politik? Jamen, vi støtter ikke Blå Bloks økonomiske politik. Vi støtter vores egen politik. Vi er så indbilske, at vi mener at have retten til at stå i egen ret i vores parti. Det er derfor, vi har lavet en 2030-plan. En 2030-plan, der gør op med kontanthjælpsloftet, gør op med integrationsydelsen, gør op med alle fattigdomsydelser, som samtidig stiller krav. Større krav end i dag til, at man selvfølgelig skal være til rådighed for arbejdsmarkedet. Og som samtidig så beskatter arbejde mindre. Men læg mærke til, at jeg også siger, at man skal ikke bilde folk ind, at man kan få det hele til det halve. Vi ønsker skatteudskrivningsretten tilbage til regionerne. Det vil vi så kompensere på bundskatten. Så det er ikke et spørgsmål om højere skat, men det er et spørgsmål om, at man rykker skattepolitikken derud, hvor de mennesker, der sidder og mærker skoen trykke, ved, hvor det er, den trykker, og hvad der er behov for, og giver dem mulighed for at aftale det med lokalbefolkningen. Vi behøver ikke at have en one size fits all for hele samfundet, og så fremdeles for kommunerne. Vi ønsker at sætte kommunerne fri af serviceloft og af skattestop. Og så må man jo lokalt aftale sig frem til, hvordan man ønsker niveauet, det skal være. Og der skal vi turde acceptere, at der er forskelle på, hvordan man gør det i Viborg og i Fredericia eller i Kolding eller i Københavns Kommune. Fordi der er også forskel på, hvad det er for nogle behov, borgerne har. Det skal man kunne aftale sig til lokalt. Men vi støtter ikke Blå Bloks økonomiske politik, og vi lægger meget vægt på, at en kommende borgerlig statsminister ikke er afhængig af Dansk Folkeparti og Nye Borgerlige. Det er i høj grad noget med menneskesyn og udlændingepolitik at gøre. Jeg har jo siddet selv og oplevet, hvad det vil sige at være afhængig af Dansk Folkeparti. Det er ikke godt, hvis man vil undgå, at udlændingestramninger bliver et mål i sig selv. Og der bliver jo det der problem med, at ord skaber virkelighed. Og kommer man ind i en sliske, som man har svært ved at komme af. Og der ønsker vi ikke, at dansk politik skal bevæge sig hen.
Så vi tager bare udgangspunkt i, at vi som udgangspunkt er borgerlige, liberale mennesker med alle de frihedsidealer, jeg har lagt op her, både nationalt og internationalt. Men vi har vores egen økonomiske politik, og den kan du selv gå ind og kigge på på vores hjemmeside, vores 2030-plan. Den beskriver jeg meget gerne for dig. Den har nemlig borgerlig-liberale dyder, men den har også social balance. Så er der en sms her, hvor der står, hvad tænker du om Nick Hækkerups udtalelser om, at overvågning øger friheden? Ja, det er jeg simpelthen dybt uenig i. Nu får jeg lyst til at tage hele litteraturen ind, og så begynde at folde den ud, men det skal jeg lade det om den slags her. Jeg kender jo godt synspunktet, fordi jeg har faktisk også hørt mange borgerlige, liberale mennesker sige det samme. Og vi havde også, dengang jeg var politisk ordfører i Venstre, havde vi jo faktisk nogle af de her diskussioner. Der var en del af folketingsmedlemmerne, der havde været i London og set, hvor fantastisk det var, at der var kameraer alle steder, og så kan man jo bare opklare alle forbrydelserne, og det er meget bedre, og det er jo det, politiet de gerne vil have. Ja, det kan være udmærket med overvågning. Du skal bare huske, at du skal være sikker på, at der ikke sidder en forbryder på den anden side, og at de billeder, der så er, at de så ikke bliver misbrugt. De garantier skal man jo have. Og man kan jo selvfølgelig tage det positive indgang og så sige, at vi her i Danmark har så stor tillid til vores myndigheder, at vi godt sådan kan leve med sådan et synspunkt, som Nick Hækkerup kommer med. Men nu lever vi jo sådan i et fælles europæisk samfund, og jeg er helt sikker på, at hvis du tager ned til det gamle Østtyskland, og hvis Nick Hækkerup gjorde det i DDR, og han sagde, at overvågning øger friheden, så vil han jo blive rullet i tjære og rullet i fjer bagefter, og så vil han blive sendt på en jernbaneskinne ud af det gamle Østtyskland. Så der skal man hele tiden huske på, at det afhænger jo lidt af, hvad det er, man kommer fra. Og vi kan jo være glade for, at vi i mange år har kunnet have den tillid til myndighederne, men i udgangspunktet mener jeg ikke, at overvågning giver frihed. Det giver det modsatte. Det giver politiet bedre muligheder for at opklare forbrydelser. Men jeg mener ikke, at der kan findes belæg for at sige, at man forhindrer forbrydelser. Og jeg vil i hvert fald, inden man køber ind på det argument, at overvågning øger friheden, så synes jeg, man skal tænke tanken helt til ende. Fordi hvis man mener det, så skal vi jo være overvåget hele tiden og på alle måder. Og det ved jeg ikke rigtigt, om jeg har lyst til. Det har jeg faktisk ikke. Og det er jeg heller ikke sikker på, at ret mange mennesker, når det kommer stykket, har lyst til. Henrik spørger, hvem bestemmer egentlig politikken i Kristendemokraterne? Du er jo den eneste i Folketinget, men du er ikke formand. Det er rigtigt. Det er mig, der er parlamentarisk leder. Det står i vedtægterne. Der er kun mig til at trykke på knappen i Folketinget. Så i sidste ende, så vil det altid være, jævnfør grundloven, min bestemmelse, hvad vores linje bliver i Folketingssalen. Hvad der skal siges i Folketinget. Og nu fordi jeg sidder alene, så holder jeg jo temmelig mange ordførertaler og har ret mange. Jeg har jo lovforslagene selv, men det er jo klart, at vi drøfter dem jo hen ad vejen. Vi holder jo også vores gruppemøder, selvom vi ikke er så mange til gruppemøder som nogle af de andre partier, så drøfter vi jo, hvad vores linje skal være. Og det er jo sjældent, at vi har sådan, skal vi sige, stik modsat rettede holdninger. Og har man det, så prøver man jo sådan at finde ud af til mig, hvordan finder vi så en balance, som vi kan se os i fællesskab. Men
Isabella er jo vores formand, og og valgt af landsmødet. Hun er vores formand på vores hovedbestyrelsesmøde, og den, der har ledelse af møderne der, og de opgaver, hun har. Men fordi vi jo er i et lidt aparte situation, at hun jo ikke sidder i Folketinget, så er det bare sådan, ifølge vedtægterne, at så er det mig, der er den parlamentariske leder. Og så er afgørelsen i sidste ende, hvor vi skal lægge snittet, den vil altid være min, fordi du kan ikke pålægge nogen at stemme på en bestemt måde i Folketinget. Det fremgår jo af grundloven. Så det giver sådan lidt sig selv. Jeg håber, det sådan var svar på dit spørgsmål. Jan spørger, hvad synes du, der bør gøres anderledes for at integrere sårbare og udsatte børn bedre i det danske samfund? Jeg går ud fra, at når vi taler sårbare og udsatte børn i det danske samfund, nu fordi du skriver i det danske samfund, så ved jeg ikke rigtigt, om du her tænker på udlændinge, men det, jeg vil prøve sådan at gå ind i spørgsmålet med en ikke udlændingepolitisk dagsorden. Men noget af det aller vigtigste, synes jeg, det er, at vi for det første afskaffer vores fattigdomsordninger. Jeg mener simpelthen ikke, at man kan sige, at det at gøre livet sværere for familier, der har det svært, og som bevæger sig på kanten af samfundet, som er udfordret af ofte mange ting, det at gøre deres liv økonomisk fattigere, det bringer ikke noget godt med sig. Herudover vil jeg jo igen gerne have, at vi frisætter kommunerne til at gøre den indsats, som man ud fra en faglig vurdering helt fra sundhedsplejerske niveau, vurderer, at familierne og børnene har behov for. Det kræver jo, at man tør sætte kommunerne fri, fordi det er også forskelligt, hvordan det er i mange forskellige dele af landet. Men vi havde jo engang sådan en god filosofi i samfundet, hed, sådan på socialområdet generelt, hed investere før det sker. Den kunne jeg godt tænke mig at komme tilbage til. Men med den økonomiske logik, der føres i kommunerne, fordi kommunerne er tvunget til det af os, der sidder på Christiansborg og ikke vil frisætte kommunerne, der bliver det meget vanskeligt at lave den investering, før det sker. Og derfor ender vi jo faktisk med at gøre sårbare og udsatte børn endnu mere sårbare. Og så er det ofte for sent, og det er for lidt den indsats, der bliver lavet, når vi så endelig sætter indsatsen ind. Så det er jo en af de måder at gøre det på. Det er igen, vi vender jo altid tilbage til den økonomiske del. Men jeg mener faktisk også, at den økonomiske frihed til kommunerne er forudsætningen for, at man ude i kommunerne kan løse den etiske fordring, det er for os alle sammen, at vi får taget hånd om sårbare og udsatte børn. Og det er så fuldstændig ligegyldigt, hvor disse kommer fra. Hvis vi endelig skal gå over i udlændingespørgsmål, så er der en ting, der er helt afgørende, hvis man vil gerne have, at de børn og unge, vi har fra ikke-vestlige lande, hvis man gerne vil have, at de tager vores værdier til sig, så kan det jo ikke nytte noget, at man holder et sæt værdier op for dem, som i tale sætter dem som B-mennesker, C-mennesker, nogen, der kvæg en eller anden kulturessentialisme ikke er i stand til at rykke sig ud af den kultur, de kommer af, og derfor altid vil være bundet til at være en bestemt slags mennesker med et ringere menneskesyn, end vi andre har, og ikke forstår sig på ligestilling og så fremdeles.
Det er vi simpelthen nødt til at komme ud af. Den retorik, vi bruger over for børn og unge, der kommer udefra, den er i sig selv med til at bringe dem ud på kanten af samfundet, fordi vi i tale sætter dem derud. Og vi ved jo alle sammen, i forhold til vores egne børn, at hvis man bare møder et barn med stirrende, koldt blik, uden et smil, hvad der så sker med det barn, det er der lavet masser af psykologstudier på. Og den måde kan vi simpelthen ikke behandle nogen sårbare, eller for den sags skyld, nogen børn og unge på, uanset hvor de kommer fra, hvis vi vil have noget godt ud af dem. Jeg håber, det var svar nok. Det blev lidt langt svar, men nogle gange kan det godt være svært lige sådan at komme helt ind i og vide, om man rammer det, når al kommunikation den her vej er på skrift. Lise siger, jeg synes egentlig, at jeres politik er meget fornuftig, men jeg kan ikke give mig på abortspørgsmålet. Er det noget, I står fast på? Ja, vi står fast på, det var jo hele forudsætningen for, at jeg kunne melde mig ind i KD. Abort er en rettighed for kvinden, der er umistelig. Den har jo været kulturgivende for vores samfund igennem mange år efterhånden. Og vi har en politik, hvor vi sådan set gerne vil kunne diskutere abort, fordi der bliver foretaget 15.000 aborter i Danmark, og de kvinder, som nogle af de kvinder, der får foretaget en abort, oplever jo nogle svære tider bagefter. Det vil vi gerne tage hånd om. Men, så derfor vil vi gerne diskutere det, og vi vil også gerne diskutere, om ikke man kunne hjælpe nogle unge mennesker med for eksempel gratis prævention, så de kunne undgå at komme i den der situation. Men det er jo alt sammen på frivillig basis. Vi kommer ikke til i KD, i hvert fald så længe jeg er der, og jeg har tænkt mig at blive her. Vi kommer ikke til i KD, og det er skrevet ned i vores 2030-plan, til at kompromittere kvindens ret til abort. Det ønsker vi ikke, det vil vi ikke, og det er ikke vores politik, at aborten skal forbydes, eller aborten skal begrænses for den enkelte kvinde. Jeg håber, at det er så klart svar, som man overhovedet kan give på det spørgsmål. Fordi det er den politik, vi har nedfældet, og den politik, vi er blevet enige om. KD kommer ikke til at forbyde abort. KD kommer ikke til at begrænse kvindens ret, med streg under ret, til abort. Troels spørger, hvad tænker du om forløbet omkring regeringsindgrebet i lærerkonflikten i 2013? Nu må jeg jo ikke sidde og bruge latrinære udtryk på fjernsyn. Men for at sige det lige ud, jeg synes, det var noget svineri. Jeg synes simpelthen, det var en svinestreg, der blev begået over for lærerne dengang. Jeg var stadigvæk medlem af Venstre. Jeg sad faktisk i byrådet i Viborg, og der sagde jeg nøjagtigt det samme på byrådsmøder og gav udtryk for samme holdning. Så det er ikke nyopfundet. Og jeg var også i tæt kontakt dengang med Anders Bondo, som jeg kender helt fra barnsben af, da min far han boede på Fyn. Han er jo en del af den store Bondo-familie på Fyn. Og jeg var også i tæt kontakt med næstformanden for at se, om jeg kunne hjælpe. Det, der var svinestregen, var jo, at man gik ud og iværksatte en kampagne fra regeringen og KL, der i tale satte lærerne som værende dovne. Det var jo det. Det var den måde, man tvang det her igennem på. Og det var simpelthen så utiltalende, og i øvrigt noget af det mest ødelæggende for den danske model,
jeg har set i mange, mange år, og så kan vi diskutere sygeplejerske konflikt også her for nylig. Men der er kun i min optik at sige, at det, man gjorde over for læreren dengang, det var gennemført noget svineri. Og i øvrigt var det kontraproduktivt, fordi hvem har lyst til at yde en indsats for skolen, når man står i en situation, det er jo absurd, hvor man bliver italesat som værende doven. Jeg har jo simpelthen den dybeste respekt for lærere, fordi jeg forstår simpelthen, jeg synes, det er fantastisk at komme rundt på skoler og holde foredrag og så videre, men de mennesker, som gider at være sammen med mine børn hver eneste dag og tage hånd om deres læring, det synes jeg jo simpelthen er noget af det mest fantastiske, at der er mennesker, der vil det og gider det og tager det ansvar på sig. Det synes jeg, man skal påskynde. Det skal man saftsusmæk begynde at lave kampagner om, der i tale sætter disse menneskers indsats som med ringeagt. Ikke på vilkår. Nå, nu fik jeg talt mig varm om det. Jeg ser, om der er andre spørgsmål. Arne spørger, hvad mener du om alle de løsgængere i Folketinget, som der melder sig ud af det parti, som de er valgt for? Ja, shame on me, selvom jeg ikke er løsgænger. Man kan jo have sin holdning, og alle kan have deres holdninger til, om folk de burde melde sig ud af Folketinget, hvis det var sådan, når de melder sig ud af et parti. Jeg kan bare sige, igennem hele historien, har jeg ikke kunne finde en eneste, der har gjort det. Alle partier, Konservative Folkeparti, er udsprunget af det gamle Højre. Dengang var der også nogen, der brød ud af det gamle Højre. De forlod ikke deres pladser. Dansk Folkeparti, vi har Pia Kjærsgaard, som jo lige har sagt, de mennesker, der melder sig ud af Dansk Folkeparti, de skal skamme sig. Det sagde hun i radioen her den anden dag. Fordi de ikke efterlader pladsen og forlader Folketinget og efterlader den til andre DF'er. Jamen, Pia Kjærsgaard dannede jo selv Dansk Folkeparti, som udbryder af Fremskridtspartiet, som hun har valgt for, og blev siddende i Folketinget. SF, Axel Larsen, forlod han Folketinget, da han blev smidt ud af kommunisterne, og så dannede SF senere. Nej, det gjorde han ikke. Og sådan kan vi jo nævne alle partier, alle nye partier, Enhedslisten, you name it, hele vejen igennem. De partier, der er opstået, de partier, vi kender i dag, er jo for langt de fleste vedkommende, opstået af nogle udbrydergrupper andre steder fra. Og jeg kan ikke finde nogen i historiebøgerne, der har forladt deres plads til fordel for det parti, som de har forladt. Og derfor skal man lige være en lille smule varsom med sådan i historisk perspektiv, altså dømme alle dem der, gør det, og alle os, der gør det nu, fordi det har altid været sådan, og det vil altid blive ved med at være sådan, fordi grundlovsmæssig forstand arbejder man ikke på partier. Og man skal bare huske, det er det, der sikrer folk deres demokratiske rettighed til at stå fast på deres principper. Som Winston Churchill sagde, der er dem, der forlader deres principper af hensyn til deres parti, og så er der nogen, der forlader partiet af hensyn til deres principper. Ja, tak. Skal jeg bare snakke til ham? Og nu kommer Sus fra Randers. Ja. Hej Sus. Hej Jens. Jeg vil gerne fortælle dig en ting, som har forandret mig. Ja. Jeg har aldrig set dit program før overhovedet. Jeg har stemt rødt hele vejen igennem. I stort set alle år. Så tænder jeg for DK4 og sidder og hører på dig. Og jeg kan godt sige dig, mit kryds, det bliver på dig til folketingsvalget. 100%. Ej, hvor er du sød. Og hvordan er det, jeg er så heldigt, jeg stiller op i Østjylland. Så du kan faktisk stemme på mig. Det er dejligt. Jeg kan love dig for, at jeg har aldrig nogensinde mærket en politiker så stærkt. Aldrig nogensinde. Jamen, du bliver jo helt rørt. Tusind tak. Han har godt, altså du har holdt op. Du har rørt mig. Jamen, det er jeg jo simpelthen så glad for. Jeg ved slet ikke, hvad jeg skal sige. Jamen altså,
Jamen, det er virkelig sødt af dig. Og ved du hvad, det er jo simpelthen så fantastisk sødt af dig, at du gider ringe og sige det. Jamen, altså, alt det positive, det skal ud. Ja, og, altså. og jeg kan også godt sige dig, at som politiker, så bliver man glad for, når man får det, fordi man kan jo også godt, man kan også en gang imellem fortabe sig i alt det, der kommer sådan ned som æder og forbandelser over en. Så det er simpelthen så dejligt. Også fordi jeg har aldrig prøvet at sidde heller og lave sådan et program her før. Og jeg tænkte, det går da aldrig, man skal sidde og glo ind i direkte. Jeg sidder bare og kigger ind i et kamera. Jeg har ikke nogen mennesker, der sidder foran mig og sådan noget. Det er sådan lidt, de virker sådan lidt kunstigt. Og så kan jeg ned på en sort skærm her, så kan jeg se, at Sus fra Randers har ringet på telefonen. Og så får man sådan en hilsen. Jamen, ved du hvad? Som når jeg hører Bamsen Geo med min yngste datter, så siger han, det har været en god dag. Og det vil jeg i hvert fald konstatere, at efter du har ringet, så vil jeg bare sige, det har været en god dag. Tusind tak skal du have. Tak i lige måde, Jens. Og have en god aften. Tak i lige måde. Tak. Hej. Hej. Og så når vi til det sidste spørgsmål. Den er svær. Hvem er dit politiske forbillede? På den ene side har jeg ikke politiske forbilleder, og det har en lille smule at gøre med, at når man sådan lige får krasset lidt i lakken på os alle sammen, så har vi jo alle sammen nogle ting, som man ikke sådan lige måske synes er det fedeste, og man finder ud af, at det man troede lige var det helt store, det er det er måske ikke alligevel. Så jeg har sådan en lille smule svært ved at svare på spørgsmålet, fordi sandheden er, at jeg synes, jeg har forbandet gode kolleger inde i Folketinget, og jeg møder virkelig, virkelig dygtige mennesker. Det, der altid er sjovest, det er, når man starter med at synes, at en eller anden er mega træls, og så finder ud af, at vedkommende er virkelig dygtig og virkelig fantastisk. Og jeg er simpelthen nødt til der i den sammenhæng at sige, at en af dem er Rosa Lund fra Enhedslisten, fordi hun brænder simpelthen igennem, når hun kommer med sin indignation for udlændinge og så videre. Men jeg har det jo også, altså jeg har det jo sådan set, jeg har jo altid haft en kæmpe veneration for Birthe Rønn Hornbech, som har lært mig meget. Christian Majdahl. Fordi jeg selv er så larmende, så synes jeg, det er meget fedt med de mennesker, der taler meget stille. Og jeg var jo sådan meget ung og kæk, og synes jo også, at man kunne tillade sig en hel masse, dengang vi fik magten i 2001. Og blev grebet sådan lidt af magtafgangsen. Det sker jo, når man sådan lige pludselig får for meget magt, og især når man er måske en lille smule for ung til at få det og håndtere det. Og så kom Christian Majdahl, når jeg sådan sagde ting, så kom han sådan gerne til mig, og så sagde han, synes du noget, det er passende? Og det der, når han sagde, synes du noget, det er passende? Det ramte mig så dybt, og jeg har simpelthen taget det så meget med mig i min tilværelse. Og jeg tænker virkelig ofte, og jeg tænkte særligt dengang, jeg sad i Europaparlamentet, er der måske stadig nogen i Folketinget, der har stamina og mod nok til at gå hen og så sige til de unge i dag, synes du nu, det er passende? Det vil jeg ønske, der var nogle flere af. Jeg vil ønske, der var flere af Christian Majdahls typer i Folketinget til lige at holde sådan nogen som mig selv lidt i ave en gang imellem. Og med disse ord, så vil jeg sige, tusind tak til jer, der fulgte med. Tusind tak, fordi I stillede en masse gode spørgsmål og udfordrede mit hoved, min hjerne og mine talegaver. Det synes jeg var imponerende. Og så pas godt, ikke bare på jer selv, men også på hinanden derude. Og husk én ting i den her tid. Der er alt mulig grund til at frygte alt muligt her i verden. Og derfor skal man ikke være bange for noget som helst. Tak for i aften.